Aveva lì sta! Allora sì! Ci sono fatti! Cauchi! Cosa? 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 Lord! Ja, det var noget lort. Det er rigtig i fjernsyn, ja. Skal jeg se, den er skidt? Nej. Nå. Ej, for satan. Nej. Det er skidt! Det er bare at bruge ham ud. Det er sådan klar igen. Hilden ham. Lad mig! Sådan, Jensen. Godt 1-0. Yeah!